der er størst fortaler for tyske lønninger på danske arbejdspladser, det er dem, der faktisk får ministerpension og høje lønninger som folketingsmedlem. Er det ikke det, man på dansk kalder hykleri? Og der er ikke grænser for, hvad Venstre vil gøre i forhold til at trykke lænden nedad. Og det er nok også derfor, Venstre med deres liberale Saxo-alliancevenner er så glade og klapper i deres små, tykke fingre om, at lige nu har Ryanair en kæmpe faglig kamp mod fagbevægelsen. Det er sød musik i de borgerliges ører, når Ryanair kun vil betale deres ansatte, når flyvene er op i luften. De får ikke løn, når flyvene er på landet. Og de vil heller ikke betale løn under ferie. Heller ikke, når de bliver syge. Og de vil på ingen måde være med til, at de skal forsikre sig. Og Ryanair har jo den rationale, de synes, det er en rigtig god idé. Fordi de mener jo, at de her arbejdere skal være taknemmelige for, at de har et arbejde. Og det er et rationale, som de borgerlige støtter. Og derfor er min opfordring til dem, der køber en flybillet til 129 kroner. Kære venner, man kan ikke købe solidaritet for 129 kroner. Man kan købe egoisme for 129 kroner. Og ligesom de her discount flyselskaber, så er der også noget, der hedder sådan nogle vikarbureauer. Ryanair er klog nok. De gør bare det, de ansætter rigtig mange af deres ansatte via et bureau. Så behøver man ikke en fast ansættelse, og så behøver man faktisk heller gode løn- og arbejdsvilkår. Det vil vi have en stopper for i SF. Vi vil rigtig gerne på EU-plan arbejde for, at 75% af dem, der er et firma, de er faktisk ansat i firmaet. Det er, når det er et eller andet helt vildt guldkorn, man siger, så kommer der lige sådan en lyd. Og vi mener også, at det ikke kun i udlandet, vi skal kæmpe for bedre forhold, men også lovgivning her i Danmark, hvor vi skal forpligte, at de her offentlige arbejdspladser faktisk har et kædeansvar. Og hvis man rigtig gerne vil se de her skrækeksempler, som vores formand også sagde fra talerstolen, man skal bare kigge over til metroen. Dagens nye slaver er de udenlandske arbejdshænder. Og råd 1. maj. Råd 1. maj betyder, at vi i fællesskab kæmper for, at alle arbejdere har gode løn- og arbejdsvilkår. Uanset hvor man kommer fra i verden, så skal man være sikker på én ting. Når man arbejder på danske arbejdspladser, så får man dansk løn. De offentlige arbejdspladser skal selvfølgelig tage ansvar. Apropos ansvar. Vores socialdemokratiske venner elsker jo det ord. De elsker at det der med, at de tager ansvar, og alle andre tager ikke et ansvar. Så vil jeg bare helt stilfærdigt minde om, at siden vi holdt 1. maj for et år siden, at 16.000 mennesker mistede deres ret til dagpenge. Fordi der var nogle politikere, der ikke tog ansvar. Siden dagpengereformen blev indført, har i alt 54.000 mennesker mistet deres dagpenge. Fordi der var nogen, der ikke tog ansvar. Jeg er da med på, det er ikke Socialdemokratiet eller SF eller Enhedslistens skyld, at vi har fået indført dagpengeforringelserne. Men det er vel vores ansvar at gøre noget ved det. Og derfor så synes jeg, man skal huske, at arkitekten bag er Christian Tusinddal. Husk det, når han næste gang igen kommer til jer i forklæder og fortæller, at han vil det bedste for sin lille mand. Den lille mand hedder Lars Løkke. Det er ham, han snakker om. Det var ham, der lagde stemmer til dagpengeforringelserne. Det var ham, der lagde stemmer til efterlønsforringelserne. Jo, også med hjælp fra de radikale. Og nogle gange har jeg det sammen med de radikale. Hvad skal man med fjender, når man har venner som de radikale? Der er et valg lige om lidt. Og rigtig mange af de her kommentatorer
siger, at det handler om at bare flytte vælgere. Det handler bare om at flytte dem fra den ene blok til den anden. Jeg synes også, at politik handler andet end det. Altså ikke fordi det vil skade, hvis SF fik sådan 2, 3, måske 10 mandater ekstra. Men det handler jo også om at flytte holdningen til, at det kan betale sig at ansætte flere pædagoger i vores daginstitutioner. Fordi først og fremmest er det de udsatte børn, der får gavn af det. Og når de får gavn af det, så får vi alle sammen gavn af det. Det kan betale sig at insistere på en holdningsændring, hvor folk forstår, hvad nulvækst betyder. Nulvækst er ikke bare nogle tal på et stykke papir. Det er mennesker af kød og blod, som er ansat i vores ældrepleje, der kan måske stå til at miste deres job, når lille Lars kommer til. Vi er nødt til at insistere på en holdningsændring, så folk forstår, at når man er ramt af stress, som flere tusind danskere gør, så er det fordi, at man ikke kunne klare mosten. Nej, så er det fordi, at vi har indrettet et arbejdssystem, der gør, at hjulene kører så hurtigt, at man bliver faktisk syg at gå på arbejde. Det er aldrig den enkelte skyld at være syg. Vi skal stoppe den hets mod vores syge borgere. Lars Løkke, han vil gerne stå i spidsen for vores sundhedssystem. Han vil rigtig gerne have, at der ikke er mere brugerbetaling. Men nogle gange så tænker jeg, at Lars Løkke har en hukommelse som en guldfisk. Var det ikke også ham, der sagde, at han ikke kunne overbetale privathospitalerne? Hvordan var det nu, det gik? Jeg tror ikke på den mand. Han siger godt nok, nu vil han jo ikke have, at det skal koste noget at gå til egen læge, fordi man betaler for meget at gå til tandlægen. Men er det retfærdighed, at man flytter simpelthen egenbetaling fra den ene sted til den anden? Hvorfor er det ikke toppen, der skal betale til bunden? I Danmark er det jo sådan, man kan bede folk om at smile, så kan man ud fra deres smil se, om de har råd til at gå til tandlægen. Nu er der ingen, der smiler. Det kan jeg da godt forstå. Men det kan sgu da ikke være rigtigt, at man ikke kan have ret til et smil. I et velfærdssamfund burde man have ret til et smil. Lars Løkke, det er privathospitalerne, der har lavet hans sundhedsudspil. Og det er tobakindustrien, der finansierer hans valgkamp. Ved du hvad? Uanset hvad de her ledere hedder på højrefløj, om de hedder Lars Løkke, Anders Samuelsen, Søren Pape eller Christian Tusinddal, så vil de ikke det bedste for alle i det her fællesskab. Lars Løkke, det er en mand, der rejser gennem sit liv på første klasse. Hans sko koster aldrig mindre end 2.000. Han går på café med SU. Anders Samuelsen, det er manden, der står i spidsen for et parti, som bliver støttet af en bankdirektør, som har søgt skattely i Schweiz for vores fællespenge. Christian Tusinddal til gengæld, han vil det bedste for alle. De skal bare ikke hedde Aisha eller Ahmed til fornavn. Og selvfølgelig peger han også på den lille mand. Og Søren Pape, ja, stop den mand. Jeg har ikke mere at sige om ham. Højrefløjen siger, at enhver er sin egen lykkesmed. Ulighed er godt, fordi det skaber dynamik. Sikke noget vrøv. I fællesskab har vi skabt det her samfund. Generationer før os har skabt det her samfund. Jeg kommer fra et arbejderhjem. Min mor har gået til og med 3. klasse, og min far har lært at læse og skrive i militæret. Jeg fik en uddannelse som sygeplejerske i Danmark, fordi der var et velfærdssamfund. Ikke fordi jeg var exceptionel. Fordi at jeg kunne faktisk godt ende med at være mønsterbryder i et land som det her. Og det er også derfor, at vi skal have mod til at tro på vores model. Vi skal have mod til at bekæmpe uligheden, og vi skal holde hånden under vores arbejdsløse, syge og førtidspensionister. Det må og skal aldrig være en pengepunkt, der afgør, om man kan få hjælp, om man kan få pasning, om man kan få en sikkerhedsnet. Aldrig. Og så vil jeg her gerne til sidst bare lige knytte et par ord til, hvordan hadet stiger mellem befolkningsgrupperne. Der går ikke en dag,
venstrefløjen, desværre også med kammeraterne fra Socialdemokratiet, sætter befolkningsgrupper op imod hinanden. Vi begyndte at frygte hinanden. Jeg var i den jødiske plejehjem. Jeg havde aldrig min ven til sit troede, jeg skulle besøge et jødisk plejehjem, hvor der stod politibetjente med maskinpistoler udenfor. Og det er, muslimerne føler det samme, rigtig mange føler det samme. Vi bliver fremmedgjort over for hinanden. Kære venner, vi hver især er nødt til at insistere på, at vi kan nå hinanden med dialog. Der er ikke et alternativ til fred. Der er ikke et alternativ. Vi skal tro på, at vi kan rykke holdninger. Det viser historien. Det er 100-årsdagen. Kvinder kan stemme nu. For 100 år siden var det en umulighed. For 17 år siden var det tilladt at slå børn. For 30 år siden var folk med homoseksuelle blev betragtet som psykisk syge. Abort var ikke tilladt. Men vi har rykket holdningerne, fordi vi har insisteret på dialogen. Vi har langt mere, der binder os sammen, end det, der skiller os ad. Vi er nødt til at tro på, at vi kan nå hinanden. Vi skal stoppe med at dæmonisere mennesker, som stemmer på DF. Vi er nødt til at tro på, at vi kan forebygge had, og vi kan bygge bro ved at sætte os ned og snakke om tingene. Forandring kommer ikke af sig selv. Det kommer sammen, og had kan ikke bekæmpes med had. Og derfor så vil jeg bare sige her, 1. maj, det er jo en kampdag. Det er jo en international kampdag. Og det er en kampdag for lighed, for frihed og for fællesskab. Og uanset om man er syrisk i Bangladesh, minearbejdere i Tyrkiet, buschauffør i Polen, eller man er pilot i Ryanair, eller SF'er i en telt, så står vi alle sammen fordi